Hvis man er single, så skal man lave testamente, for hvis man ikke har nogen børn, som typisk vil være arveberettigede, så vil det være ens forældre, der kommer til at arve. Og hvis man heller ikke har nogen forældre, fordi man er de oppe i alderen allerede er afgået ved døden, så vil det være ens søskende, der kommer til at arve. Og det er egentlig sådan, at man måske har nogle mennesker, som står en tættere på, og derfor bør man lave et testamente, fordi man har hele sin testationskompetence og kan bestemme lige præcis, hvad det er, at der skal ske med den formue, man efterlader sig en gang. Nej, det er ikke nødvendigt at lave et testamente, hvis man er single, hvis man bare ved, hvordan arvereglerne forholder sig. Fordi så vil det jo være ens søskende, hvis man efterlader dem. Men omvendt, så er det jo typisk sådan, at der er nogen, der står tættere på en end andre. Så det kunne jo være en god idé at så bare vide eller gøre op med sig selv, at man har altså muligheden for at råde 100%, ligesom man gerne vil. Men mange siger jo for eksempel, at det går bare til familien, og så den dag personen afgår ved døden, så lige pludselig så er der måske 50 arvinger, og det er rigtig, rigtig vanskeligt, og så kan omkostninger, eller det man efterlader sig, måske blive spist op af omkostninger. Så mange, der ligesom får tænkt sig om og gjort op med sig selv, hvad det er, de vil, jamen, så er det typisk, at det skal være bror A, eller bror B, eller søster Q, eller niece C, som skal have lov til at arve, og så skriver man det i et testamente, hvordan arven den skal fordeles efter sig. Hvis man er flere søskende, eller man har flere søskende, så vil arven blive fordelt ligeligt. Men hvis man har stedsøskende, så vil det være sådan, at hvis jeg afgår ved døden, og ikke har noget testamente, og heller ikke har børn, og jeg ikke har ægtefælle, så vil den ene halvdel af det, jeg efterlader mig, gå til min far, og den anden halvdel vil gå til min mor. Så kan det jo godt være, at min mor hun har børn med en anden end min far. Så kunne det jo være, at vi er tre fælles børn, men at jeg også har et stedsøster fra min mors side, så vil de jo så være 4 år ved min mor, som skal arve, og måske kun 3 år ved min far. Så tingene og regnestykkerne kan jo godt blive kompliceret, og der kunne det jo godt være, at jeg som arvelader havde et ønske om, at alle mine søskende skulle ligestilles, uanset om det var halvsøskende eller helsøskende. Så hvis man vil undgå en hel masse forvirring, så er det da rart for en at have muligheden for at gøre op med sig selv, hvad ønsker man, der skal ske, når man ikke har mere. Hvis man ingen formue har, så kan man selvfølgelig sige, at der er ingen grund til, at man har et testamente, fordi så dem, der sidder tilbage, dem er de så rode med jo. Men man kan ikke snakke om, at det er smart at gøre en vis alder. Lige så snart man har en idé om, hvad det er, man vil, så bør man gøre det, for man kan jo ikke vide, at man dør i trafikuheld i morgen. Hvis man slet ikke har nogen familie, så sker der jo det, at i værste fald, så kan ens formue ind i statskassen. Og hvis man spørger folk, om det er det, de har tænkt sig, at der skal ske, så svarer 99,9%, at det var det ikke. Så kunne det godt være, at der var en forening eller et eller andet, som stod en tættere på, som man egentlig selv kunne bestemme, hvor de penge de skulle falde i gode lommer henne, hvis man vidste det. Altså det er sådan, at hvis man vil være helt sikker på, at det ikke opstår problemer omkring indsigelse af et testamente, som man har lavet, så bør man oprette det som et notartestamente. Fordi så er det dem, der kommer og siger, at her er problemer med gyldigheden af det her testamente, som har bevisbyrden for, at man som arvelader ikke var i stand til at handle fornuftmæssigt, dengang man oprettede testamentet. Hvorimod laver man det som et vidnetestamente, som også er gyldigt og lovligt, så er det de vidner, som var til stede dengang, man underskrev på testamentet, som har bevisbyrden for, at ham, der var arvelader, han var i stand til at handle fornuftsmæssigt. Så der kan selvfølgelig opstå tvister, men opretter man det som notartestamente, så er risikoen for tvister rimelig lav. Et testamente skal man nok regne med, det koster fra 3.500 plus moms og opad, alt efter hvor kompliceret det testamente er. Men hvis det er det, der holder en tilbage, at nu skal man af med ca. 5.000 kroner, når man også har betalt sin afgift til statskassen, fordi man skal ind forbi en notar og skrive under, så kunne man helt sikkert godt lave en aftale med advokaten om, at man fik en afdragsordning, så man kunne få lavet en så vigtig disposition, mens man trods alt stadigvæk er i live, selvom man måske ikke har så mange penge.